Hej, jeg hedder Eddie, og jeg er en del af det, der hedder Mads Chefs Barbecue, som er de regerende mestre i Danmark i at grille. Og jeg har simpelthen været ude og investere i sådan en kip-ovn. Nu er jeg jo gammel Nørrebro-dreng, Stenbroen, og er flyttet til Greve nu. Så mig og shawarma, da jeg så den her grill, så den må jeg simpelthen købe. Og så synes jeg, den er så genial, så jeg har lyst til lige at filme lidt i dag, så funktionsdesign kan få videoen ind og lægge. Normalt filmer jeg selv, men i dag har jeg storebror med til at filme, så jeg slipper for det. Kebabovnen er bygget op af flere elementer. Man har simpelthen her har man den, hvor kulden er. Det vil sige, kulden er oppe. I stedet for normalt har man kulden nedunder. Så er der en bakke med, jeg har stillet den på. Den er lige smurt lidt olie på, fordi så kan den her del, der kommer her, netop bedre lige glide lidt frem og tilbage, efter hvor meget varme man vil have til sit kød. Der er en motor på. Og her er så lavet med 4 slags kød. Jeg har noget lam, og jeg har 2 slags okse har jeg på, og noget svin. Og det er simpelthen marineret i drænet yoghurt. Og krydderier, der er blandt andet spidskommen, der er kanel, der er salt, der er peber, der er hvidløg, der er noget chili. Så det gælder om at lege lidt med krydderierne. Så skal vi have plukket den her til her i lidt strøm, så den kan dreje rundt. Og så skal vi jo have startet den. Sådan der. Så får du simpelthen varmen bagi. Lidt ligesom hvis du går ned i en shawarma bar, så er det bare gas, de har kørende bagi. Her kører vi så med briketter. Så kan man, der er sådan en skjold med til, man kan sætte på. Men inden så vil jeg lige sige, at noget af det afpush, jeg har haft for kødet, det har jeg hakket. Der har været en høj fedtindhold i det. Det har jeg lagt lidt hakket fedt kød afpush imellem lagene, for at få lidt fedt, der kan stå og smelte af. Man kan få andre ting til den her kip-ovn. Det er, at man kan skifte den her ud, så kan man få til grillspyd og mange andre ting. Men det tror jeg skal ud og investere i. Vi har skjoldet her, man så kan sætte på, sådan at vi har varmen. Og så kan man simpelthen, hvis du kommer hen og lige filmer herhen, så kan man se, at shawarma-spydet kører rundt. Vi har varmen bagi. Der kan også tilkøbes et låg til, hvis man vil arbejde lidt med røg, så man kan få noget røgtræ med ind, så røgen bliver inde. Hvor lang tid det skal have, det ved vi som sagt ikke. Vi prøver os frem og ser. Men igen, man kan se her, man kan rykke tættere. Så rykker man simpelthen bare hele motordelen her. Alt efter hvor meget varme man vil have på. I starten tror jeg, vi har den lidt fra, så vi får noget varme. Lidt mere intens varme indeni også. Så det vender vi tilbage til. Vi skal også bage nogle pizzabrød på vores bagsten over på den anden grill. Men tak for nu, og så vender vi tilbage lige om lidt. Så er vi tilbage igen. Der er gået cirka en time. Shawarmaen kører perfekt. I mellemtiden har vi bagt lidt pizzabrød, madbrød. Nu ser vi lige, hvordan det lykkes, når vi skærer dem op. Dem har jeg bagt her på pizzasten med god hård varme. Så det bliver spændende. Lad os se lidt over til shawarmaen herovre. Vi tager lige den her af her. Og naboen, som altid spiller mega hård bas derinde. Men der har vi simpelthen kødet, der står her lækkert. Ja, vi begynder at skære det første lag af. Jeg slukker det lige. Sådan der. Så har jeg lige, nu bruger jeg for, at jeg ikke vil have det ned, for der ligger lidt aske hernede. Så jeg tager lige min pizzaspade her og holder ind, for at gribe lidt. Og der er det jo dejligt, det er et træbræt, der er nederst, så vi ikke står med vores kniv og skærer ind i en gang stål. Sådan der. Så starter vi den lige igen og får den drejet. Skærer vi lige lidt mere her. Det kan være, jeg skal have funktionsdesign til at opfinde sådan en lille smart ting her. Ligesom de har nede i de rigtige shawarma-bar. Sådan en fejebakke ting, man lige kan stikke ind under med lidt kanter på, så det kan gribe kødet.
Fordi altså, jeg har det sådan, jeg vil ikke have kødet ned og ligge ned ved asken nede i bunden der, og det kan man nok ikke undgå, hvis man lader det falde ned her. Man kan også flytte den helt og tage den over på et skærebræt. Men nu siger jeg, det er sjovere at gøre det på den her måde. Så har det lige fået 20 minutter mere, så vi kan skære et lag mere af. Nu tager jeg lige skjoldet af her. Som jeg ser det jo dejligt ud. Jeg vil lige slukke den her engang. Sådan der. Og igen, funktionsdesign. Nu skal I ind i kampen og lave noget, vi kan få ind her. Okay. Og så er det simpelthen bare sådan her, man fortsætter med at gøre hele tiden, indtil det hele det er skåret af og spist. Igen her fra drejen. Og så vil jeg lige slukke den igen. Sådan. Ja. Det man kan gøre, hvis man sidder og hygger sig og spiser længe, så skal man jo af og spiser pizzabrød. Her er vi mange mennesker, der skal have. Så jeg vil simpelthen skære af, og så tage det op i en alubak. Og så vil jeg varme det igennem lige til sidst. En hurtig gang. Men smagen, når det får lov at stå sådan her, det kan simpelthen ikke. Det nytter ikke noget, man marinerer sit kød i strimler og smider det på en pande eller noget. Det får bare ikke det rigtige. Så lad os tænde lige igen. Ja, sådan skal vi lige her. Det er motoren, den har det med, og hver gang man tænder og slukker, så drejer den hver sin vej. Sådan er det med sådan nogle motorer, ikke? Men jeg må se, hvor saftigt det er. Det fars, jeg har kørt ind i her. Det var meget fedtholdigt. Men det er med for at gøre det lidt mere saftigt undervejs. Så, men man fortsætter simpelthen bare med at gøre sådan her. Nu skal vi ikke trætte jer med at se det. Så I får lov at se, når vi engang er færdige med at skære det hele. Yes, så har stegen kørt næsten 2,5 timer. Vi har også haft 4 kilo kød på, så det har været voldsomt. Det vi gør nu, fordi der er ikke så meget tilbage. Vi har skåret undervejs. Så jeg vælger lige at slukke den. Sådan der. Så vil jeg så flytte briketterne her. Der skal man lige passe på, at det lige kan aske lidt. Jeg er træterrasse her, men jeg tør godt. Så den flytter jeg lige væk her. Og så går herover. Så har vi selve spydet tilbage her nu. Vi har bakken. Som jeg sagde tidligere, vi har noget aske, der vil jeg ikke have kød ned i. Så jeg flytter den her over på et skærebræt. Flytter bakken, der er hernede under. Sådan der. Jeg kan mærke, der er slet ingen varme her. Det er helt perfekt. Nu bruger vi bare lige her, fordi vi har pladsen til at kan stå og arbejde her. Man kan fjerne motoren. Som I kan se, så har vi jo brugt den her. Vi har skåret noget fra undervejs. Jeg har mange glade naboer, så med den der 4 kilos vi havde til at starte med, da vi skar første gang, det røg på 4 minutter, så kom de løbende, så de kunne dufte det dejlige kød. Og så kom de andre også, så vi skærer det sidste af her nu. Og så får I lov at se vores brød med det hele færdigt til sidst. Så vend tilbage. Så blev vi færdige. Som sagt, som jeg sagde før, så var der 4 kilo kød, men med sultne naboer har der ikke så meget til sidst. Vi bagte det, der skulle være pizzabrød. Det blev mere sådan fladbrød, men super lækre. Så har vi så varmet alt kødet samlet. Og så skal vi jo lige have sådan en her og smage på det. Så velbekomme. Det slår shawarma bare inde på strøget. Så spring ud i det, prøv det. Hej.